gøre ved din egen, vel? Kom nu ind, hende der mongolen kommer. Ja, undskyld, men mine fingre er ligesom kædet af en vis person. Ej, der var det om den anden! Det gør det også for mig. Wow, ikke så meget! Okay, vi giver en lille løsning. Jeg giver dig en lille. Du skal kigge på mig. Ja, du skal kigge på mig. Du skal kigge på mig for helvede. Og så giver du mig en. Og det, ikke, og det er kun sådan, det starter. Ej, hvad tror du, du gjorde på mig? Hvad du rammer her? Hvad skulle du bare lige her? Lige ja, her. Hvor er der hul? Vi må ikke stå til. Vi må ikke gøre sådan der. Vi må okay. Heller ikke bare lave den her, som vi gør på hænderne, fordi... Kom. Kom nu. Fuck. Jeg kan have ondt. Lad nu færre med det der. Næste. Prøv at se mig igen. Au. Fuck, hvor gør det ondt nu. Efter jeg kommer. Nej, kom her, jeg skal okay. Oh. Du ramte mig på øret. Du er næsten ikke rød. Se mig. Du er heller ikke for meget. Det gør sådan her ondt. Hvad er tegneredskaber? Vi har linealen. Det er min linealen. Jeg har ikke nogen vinkelmåler.